Italiensk aflukning er jo en meget flot aflukning, og nu har jeg jo gjort det her, fordi jeg har strikket en strømpe fra tåen op, og så slutter jeg jo af. Så der har jeg lavet aflukningen her. Det man gør, det er, at man har maskerne. Nu er jeg strikket med loop, så derfor har jeg dem på en rundpind. Og så har jeg klippet tråden af, og jeg har gjort det sådan, at det der svarer til omkredsen gange 3, så er man i hvert fald nok. Og nu skal jeg så sy, og så har jeg gjort det, at den her pind, der hang ud her i den ene side, den er jeg simpelthen fjernet, så jeg kun har de masker, der ligesom er i front. Og så vil jeg begynde at sy. Jeg starter med at have en retmaske. Det man skal tænke på, det er, at hver maske skal syes i 2 gange. Og det jeg gør først, det er, at jeg lige skal sy hen over retmasken. Og der syr jeg. Jeg går ind foran retmasken, syr ind igennem masken, lader den sidde på. Og jeg strammer godt til, så det ikke bliver for løst. Når jeg så skal hen og sy med vrangmasken, så går jeg bagom retmasken og ind imellem de 2 masker. Igen strammer jeg til. Og her, første gang jeg skal sy på vrangmasken, så går jeg foran ind i masken. Og nu er det så anden gang, jeg syr ind i retmasken, og den skal så løftes af. Og der går jeg også foran retmasken. Og så strammer jeg til. Nu skal jeg så hen og have fat i den næste retmaske. Så jeg går hen over min vrang og går bag ind i retmasken. Og så skal jeg løfte min vrangmaske af. Og det gør jeg ved at gå bag ind i masken og løfte den af. Og igen strammer jeg til. Så nu gentager jeg det hele. Går bag om min ret, imellem min ret og vrangmaske. Og så går jeg ovenfra og ind i vrangmasken. Bag om retmasken. Og igen forfra og ind i min ret. Og tager den af. Jeg går hen over min vrang. Ind i min ret. Og jeg løfter min vrang af ved at gå på samme måde ind bag i vrangmasken. Og nu gentager jeg det hele igen. Ind imellem. Foran i min vrang. Og foran i ret og løft af. Over min vrang. Bag ind i ret. Og bag ind i vrang. Og løft af. Og så kan I begynde at se min aflukning. Og så gentager jeg hele vejen rundt. Og nu er jeg ved at skulle gøre færdig. Jeg syr bagom. Foran ind i en vrang. Foran og løfter retmasken af. Bag ind i retten. Og løfter vrangmasken af. Bagved. Ind i vrang. Og løfter retmasken af. Og nu har vi kun en vrang tilbage, så den løfter vi også af. Og til sidst så syr jeg lige ned i den foregående maske. Og så efterfølgende så hæfter jeg den hernede bag. Jeg syr lige en enkelt gang
tilbage herop og ned, og så hæfter jeg den ellers hernede i. Sådan så jeg har min italienske aflukning. Så den bliver rigtig fin og er alligevel elastisk.